Dann warm. Mit navn er Balder Skovdal. Jeg er daglig leder her i U4's indsatsstyrke. Vi er en underafdeling af U4, der har eksisteret i omkring 25 år. Her i U4-indsatsen, der redder vi liv. Når folk er fuldstændig frosset fast i deres arbejde, så tager vi ud og tør dem op og hjælper dem rigtig godt videre. Det er godt sagt.